I dag inviterer vi dig til at udforske Funder Kirkeby, en charmerende by med en rig historie, dybe rødder og en levende nutid, hvor hver gade og hvert hjørne gemmer på fortællinger om fortidens liv og nutidens fællesskab. Lad os begynde med at placere os i det smukke landskab i Midtjylland, hvor Funder Kirkeby finder sin unikke beliggenhed. Denne idylliske by med sine 622 indbyggere ligger strategisk placeret 5 km sydøst for Kragelund og 10 km vest for Silkeborg. Denne placering har ikke blot gjort Funder Kirkeby til et vigtigt knudepunkt i Silkeborg Kommune, men også til et levende centrum i den naturskønne region Midtjylland. Her mødes tradition med modernitet, og byens struktur fortæller historien om en dynamisk udvikling gennem årene. Når vi bevæger os gennem byens gader, kan vi ikke undgå at bemærke den rolige atmosfære. Byens demografi afspejler et samfund i balance, hvor tradition og fremtid går hånd i hånd. En by, hvor fællesskabet er stærkt, og hvor hver enkelt person bidrager til byens unikke karakter. Lad os nu dykke dybere ned i byens hjerte, Fundersogn. Her står den majestætiske Funderskirke, et arkitektonisk mesterværk, der har tjent som et symbol på fællesskab og tro gennem århundreder. Kirken er ikke blot et sted for tilbedelse, men også et samlingspunkt for byens borgere, hvor livets store og små øjeblikke fejres og deles. Men Funder Kirkeby er meget mere end bare kirken. Et andet centralt element i byens sociale liv er Funder Kirkeby forsamlingshus. Dette imponerende byggeri er godkendt til ca. 150 personer. Forsamlingshuset er stedet, hvor fællesskabet blomstrer.
Her afholdes alt fra fester og koncerter til møder og sociale sammenkomster. Det er her byens borgere mødes for at dele erfaringer, fejre milepæle og styrke båndene mellem hinanden. Men historien i Funder Kirkeby går langt længere tilbage end nutiden. Oprindeligt var Funder Kirkegård en lille landsby i Funder Sogn, Hids Herred. Denne beskedne begyndelse markerer starten på en lang rejse mod den by, vi kender i dag. Forestil dig det høje målebordsblad fra midten af 1800-tallet, hvor du kan se et teglværk og et fattighus stå som vidnesbyrd om byens industrielle og sociale historie. Teglværket med sine robuste strukturer og håndværksmæssige detaljer var hjørnestenen i byens økonomiske udvikling. Samtidig repræsenterede fattighuset en tid, hvor samfundet tog hånd om de mest sårbare, hvilket vidner om en stærk følelse af solidaritet og fællesskab. I slutningen af 1800-tallet voksede Funder Kirkeby yderligere med etableringen af en købmandsforretning. Denne forretning blev hurtigt et centralt handelssted for byens borgere, og i 1900-tallet blev den omdannet til en brugsforening med over 104 medlemmer. Denne transformation markerer en vigtig milepæl i byens sociale og økonomiske udvikling, hvor borgerne tog ejerskab over deres lokale handelsliv og skabte en bæredygtig model for fælles forvaltning. Det var i samme år, at tanken om et forsamlingshus begyndte at tage form. Med en vision om at skabe et fælles rum for byens borgere, blev forsamlingshuset opført på en grund, der blev solgt fra butikken, hvilket symboliserer det nære samarbejde og fællesskab i Funder Kirkeby. I begyndelsen af 1900-tallet blev Funder Kirkeby beskrevet som en by med kirke, skole og forsamlingshus, der allerede dengang viste en velorganiseret og sammenhængende bystruktur. Det lave målebordsblad fra 1900-tallet afslører også tilstedeværelsen af et bageri, som var en vigtig del af byens daglige liv, hvor friskbagt brød og lokale delikatesser blev leveret til borgerne. Gennem det 20. århundrede fortsatte Funder Kirkeby sin udvikling med yderligere opførelser af brugsen. Disse tilføjelser styrkede byens handelsinfrastruktur og gjorde det muligt for forretningen at imødekomme det voksende behov hos byens borgere. Desværre lukkede butikken i 2017, hvilket markerer afslutningen på en æra, men også starten på nye kapitler i byens handelsliv. Selvom seks par forsøgte at overtage butikken for at udleje den til en købmand, måtte de opgive forsøget i 2010, da en ny konkurrent, Rema, trådte ind på markedet. Et vigtigt vendepunkt kom i slutningen af det 20. århundrede, da bestyrelsen i forsamlingshuset besluttede at opføre et nyt forsamlingshus.
Denne beslutning krævede en enorm indsats fra en lille gruppe dedikerede personer, som arbejdede utrætteligt for at realisere visionen. Med hjælp fra en stor flok af byens borgere blev det nye forsamlingshus rejst, mens det gamle hus fra 50'erne blev overtaget af kommunen og revet ned. Denne transformation symboliserer byens evne til at forny sig selv og tilpasse sig de skiftende behov og ønsker hos dens borgere. Fra midten af det 20. århundrede begyndte Funder Kirkeby også at se en udstykning af boligområder langs vejene mod øst og syd. Denne udvikling skabte en karakteristisk vinkelformet bebyggelse, som i dag vidner om en æra med vækst og forandring. Disse nye boligområder var ikke blot en nødvendighed for at imødekomme den voksende befolkning, men også en refleksion af byens evne til at tilpasse sig moderne boligbehov uden at miste sin unikke charme og karakter. Funder Kirkeby er ikke kun et levende og dynamisk samfund i nutiden. Historien går endnu længere tilbage til jernalderen ved Funder Damgård. Under opførelsen af Silkeborg Motorvejen blev der opdaget spor af huse, hegn, gruber og to unikke typer jernudvindingsovne. Den ene, en sjælden skovmarkstype ovn, er et af få eksemplarer fundet i Danmark, mens den anden, en skaktårnstype ovn, dateres tilbage til omkring det første århundrede. Bopladsen ved Funder Damgård afslører stolpespor af flere jernalderhuse, hvor husene overlappede hinanden og vidner om en kompleks byggefase. Denne overlappende struktur indikerer, at langhusene er blevet genopført i flere faser, hvilket giver os et unikt indblik i de byggeteknikker og levevilkår, der prægede jernalderens beboere. Variationerne i husenes størrelse tyder på en blanding af økonomi og beboelsesbygninger, tilpasset efter husstandens kvægbehov, et klart tegn på landets dybe forbindelse til landbrug og kvæghold. De to forskellige typer jernudvindingsovne, der blev fundet ved Funder Damgård, afslører meget om jernalderens teknologi og økonomi. Den mere almindelige skaktårnstype, dateret til omkring det første århundrede, var sandsynligvis en central del af jernproduktionens infrastruktur, mens den sjældnere skovmarkstype ovn repræsenterer en avanceret og specialiseret teknik. Et velbevaret eksemplar af skovmarkstype ovnen blev endda udtaget for at blive en del af jernalderudstillingen på Silkeborg Hovedgård, et vidnesbyrd om områdets historiske betydning og den ekspertise, der fandtes i jernalderen. Nær jernudvindingsovnene blev der også fundet spor af ristning af myremalmen, en naturlig forekomst af jern i udvindelig form i Danmark.
Disse små sorte perler eller større plader af jernoxider udfældes typisk i randen af vådområder, hvor de giver os et indblik i, hvordan jernet blev udvundet og bearbejdet i jernalderen. Arkæologerne var heldige at finde spor efter spadestik fra den tid i en lille sø ved bebyggelsen. En sjældent bevaret situation, der giver os et værdifuldt indblik i de daglige aktiviteter og teknikker, der blev brugt af jernalderens beboere. Vest for beboelsen fandt man en gravplads med omkring 10 begravelser. Gravtyperne varierer, hvilket er typisk for perioden, med de fleste afdøde kremeret og placeret i urnegrave. Nogle er begravet uden urne, som enkeltstående brandpletgrave, mens en enkelt afdød er gravlagt i en jordfæstegrav, sandsynligvis en barnegrav, hvilket antyder familiens kærlighed og sorg i denne tidlige periode. Disse fund giver os et dybgående indblik i jernalderens begravelsesritualer og de sociale strukturer, der var til stede i samfundet. Funder Kirkeby er således ikke bare én by i Midtjylland. Det er et levende museum, hvor hver sten og hver bygning fortæller en historie om fortidens liv og nutidens fællesskab. Fra jernalderens tidlige bosættelser til dagens pulserende samfund er Funder Kirkeby et vidnesbyrd om Danmarks rige kulturarv og den vedvarende ånd, der binder generationer sammen. Byens historie er en mosaik af begivenheder, mennesker og udviklinger, der tilsammen skaber et unikt billede af dansk landsbyliv gennem århundrederne. Når vi ser på Funder Kirkeby, kan vi ikke overse den smukke natur, der omgiver byen med bølgende marker, frodige skove og klare vandløb, der bidrager til byens charmerende atmosfære. Vanddybden i de omkringliggende søer og åer varierer, hvilket giver mulighed for forskellige aktiviteter og livsformer. Vandet kan være så dybt som 5 meter, hvilket betyder, at man har brug for god svømmeteknik for at kunne holde sig oven vande. En påmindelse om naturens kræfter og skønhed, der omfavner byen. Midt- og Vestjylland, hvor Funder Kirkeby er placeret, er kendt for sin rige historie og smukke landskaber. Regionen har været et centrum for landbrug, handel og kulturel udvikling gennem århundreder, og Funder Kirkeby er et glimrende eksempel på denne arv. Byens beliggenhed i Region Midtjylland giver den adgang til en bred vifte af ressourcer og forbindelser, der har bidraget til dens vækst og udvikling. Silkeborg Kommune, som Funder Kirkeby hører til, er en administrativ enhed, der omfatter en række byer og landsbyer, der alle bidrager til den samlede mangfoldighed og styrke i regionen. Kommunen er en vigtig aktør i regional udvikling og planlægning, der sikrer, at byer som Funder Kirkeby kan trives og vokse i takt med tiden. Thank you.
Funder Sogn, som Funder Kirkeby hører til, er et geografisk og administrativt område, der rummer en del af byens kulturelle og historiske arv. Sognet er hjemsted for Funder Kirke, en bygning, der ikke kun tjener som et religiøst centrum, men også som et arkitektonisk vartegn, der repræsenterer byens historie og fællesskab. Når vi ser på oversigtskortet over Funder Kirkeby, kan vi få et overblik over byens struktur og de forskellige faciliteter, der er tilgængelige for borgerne. Byens placering giver den en strategisk placering i det centrale Jylland, hvor den kan drage fordel af både landlige og urbane ressourcer. Funder Kirkeby er også stolt af sin moderne infrastruktur, der omfatter veje, vejsystemer og andre faciliteter, der gør det nemt for borgere og besøgende at navigere og nyde byens mange tilbud. Dette moderne netværk er bygget på en stærk historisk grund, der sikrer, at Funder Kirkeby forbliver en attraktiv og levende by i dag og fremover. Historien om Funder Kirkeby er ikke kun en fortælling om en by, men også en fortælling om de mennesker, der har boet, arbejdet og levet her gennem århundrederne. Fra de tidligere jernalderbeboere til de moderne borgere har hver generation bidraget til byens udvikling og formet den til det, den er i dag. Denne dybe forbindelse mellem fortid og nutid er en af de mest bemærkelsesværdige aspekter ved Funder Kirkeby, der gør den til en unik og spændende by at udforske. Funder Kirkeby er et levende vidnesbyrd om Danmarks rige kulturarv, hvor hver bygning, hvert monument og hver sten fortæller en historie om fortidens livsstil, teknologi og sociale strukturer. Fra jernalderens tidlige bosættelser til dagens moderne samfund har byen udviklet sig i takt med tiden, mens den stadig bevarer sin unikke charme og historie. Når vi ser på de mange facetter af Funder Kirkeby, kan vi ikke undgå at blive imponeret over byens evne til at forene fortid og nutid på en harmonisk måde. Den historiske arv er ikke kun bevaret, men også integreret i det moderne liv, hvilket skaber en rig og dynamisk atmosfære, der tiltrækker både borgere og besøgende. Det her er altså ikke kun en geografisk placering. Det er en levende, åndende enhed, der fortsætter med at udvikle sig og vokse, mens den bevarer sin dybe forbindelse til sin historie og kultur. Det er en by, hvor fortidens minder møder nutidens drømme, og hvor fremtiden formes af de værdier og traditioner, der er blevet overleveret gennem generationer. Se lige denne pulserende energi og den dybe historiske arv. En arv, der gør denne by til et sandt skatkammer i Midt- og Vestjylland.
Hver detalje, hver bygning og hver naturlig formation er en del af et større billede, der fortæller historien om en by, der har formået at bevare sin identitet og samtidig tilpasse sig de skiftende tider. Det er således en by, der ikke blot eksisterer i nutiden, men også lever i fortiden og ser frem mod fremtiden. Det er en by, der inviterer dig til at udforske dens gader, at dykke ned i dens historie og at blive en del af dens levende fællesskab. Fra de tidligere jernalderbeboere til dagens moderne indbyggere. En by, der fortsætter med at skrive sin egen historie, og som venter på at blive opdaget og værdsat af alle, der besøger den. Når vi ser tilbage på Funder Kirkebys rejse, bliver det klart, at byen er et sted, hvor fællesskab og historie går hånd i hånd. Dens evne til at bevare fortidens arv, samtidig med at den omfavner fremtiden, gør den til et forbillede for andre samfund. For besøgende og nye beboere tilbyder byen en unik oplevelse. Her kan man dykke ned i historien, nyde den naturskønne omgivelse og blive en del af et varmt og indbydende fællesskab. Byen er et levende bevis på, at selv i en verden i konstant forandring, kan værdier som fællesskab, tradition og respekt for naturen fortsat blomstre. Byen er ikke blot en destination, men en oplevelse. Den inviterer os til at reflektere over vores egen forbindelse til historie og samfund, og til at værdsætte de små, men betydningsfulde øjeblikke, der definerer et sted. Byens rige historie og levende nutid gør den til et must-see for alle, der ønsker at forstå det dybere lag af dansk kultur og samfund. Vi opfordrer dig til at besøge Funder Kirkeby og selv opleve den særlige atmosfære, der gør byen så speciel. Uanset om du er interesseret i historie, natur eller blot ønsker at opleve et stærkt fællesskab, er der nok at tilbyde her. Det er steder som dette, der minder os om værdien af at bevare vores kulturarv og styrke båndene mellem mennesker. Tak fordi du fulgte med på denne rejse gennem Funder Kirkebys historie og nutid. Vi håber, at du er blevet inspireret til at udforske endnu mere af Midt- og Vestjyllands skjulte perler, hvor hver rejse bringer nye historier og oplevelser. Fortsæt med at opdage og værdsætte de rige kulturer og historiske steder, der gør Midt- og Vestjylland så unik og bemærkelsesværdig.